Okay, hej altså. I dag er den her film, hvor min hund går berserk. Helt syg i hovedet. Men vi har mad, så det kan holde ham lidt beskæftiget. Der kommer han. Og så for at holde kameraet, så kan jeg lige demonstrere. Det er ligesom, at han er politi. Vi fanger. Jeg har filmen på Brandi. Det var vildt. Vil du prøve? Nej. Det er den syge hund. Nu kan jeg prøve at holde kameraet og se, hvordan det er, når jeg løber. Fuck, han kommer. Han er politi. Ja, han kommer. Brandy! Gør din vej! Au! Og skal han komme væk? Skal der? Hvor har du væk? Nu er han efter Oscar. Syg hund går berserk. Skal jeg lukke ham væk? Lige så snart man er taget, kan man ikke komme fri. Jeg lukker ham lige væk. Bundy! Hent! Bundy! Hent! Prøv lige så her. Er det helt både? Den hund er syg i hovedet. Det er det, vi sagde jo. Jeg skal aldrig noget mere. Det er ikke. Hej. Okay. Hey, Jutta. Nej, fuck. Nå, han render ind på mit værelse. Så, vi er frie. Bare lad ham spise, mens. Han står og kigger på os. Spis brødet, hund. Spis brødet, hund. Kom. Vi lader ham lige spise. Han sidder der. Det er svært at se ham. Ej, fuck! Nå. Han har ikke spist brød nu. Okay, jeg rejser mig lige op. Og vi står op på køkken. Hvad hedder det? Ja, køkkenbordet. Vi er ret bange. Det er det højeste sted, jeg kan finde. Og han kan ikke komme op. Nej. Her, tag den lige. Jeg skal lige nå hente den lige.
Så Kom lige her. Han har lige gemt sin mad i min mors soveværelse. Han graver sin mad. Han tror, det er jord, så. Mærkeligt. Så nu prøver Oscar lige at lukke ham til. Oscar, prøv lige at lade være. Prøv. Det var alt for i dag. Ses.